YouTube, og velkommen til endnu en episode af Sille og Sipper og Vik Gamer inde på Minecraft. Hej YouTube. Hallo. Jeg har lige fået sovet, sådan så ikke vi skal starte episoden med at blive fuldstændig plukket ned af monstre. Og så har jeg, som vi så i slutningen af sidste episode, bygget huset færdigt. Jeg laver lige noget tæppe her. Nej, det skal være gul tæppe, synes jeg. Det synes jeg altså. Skal du ikke lave test? Jo, men jeg skal lige lave gule tæpper først. Gule tæpper, det er meget bedre end normale tæpper. Så kan jeg lige lave 6 her. Så skal jeg bare have skaffet noget mere uld. Men her, nej. Først dem her. Bum, bum. Og så det her lort. Og så bum. Og så gul. Bum. Så skal vi lige her. Bum, bum. Kan det være inden under sengen? Nej. Så kan det være sådan der indtil videre. Eller kan man gøre sådan her. Så bum. Eller ved du hvad? Jeg gør lige sådan her. Bum, bum, bum. Og så sætter jeg sengen her. Bum, bum. Nej, det kan man ikke. Så gør vi bare sådan her. Bum. Og bum, bum. Man kan godt gå over det sådan her, ikke? Jeg kan godt komme ind ad døren. Det håber jeg virkelig, jeg kan. Ja, sagtens. Der er meget læk lige nu. Hvad skal jeg lave her? Du skal gå og hugge nogle træer, så du kan lave charcoal. Ja, jeg skal lave noget charcoal. Jeg går lige ned og miner lidt sten, så jeg kan få lavet en ovn og en økse, så det går lidt hurtigere. Så det er ikke så kedeligt for jer at se på. Og for Victor. Jeg går lige længere ned. Så ikke alt det der. Ej! Lad være, jeg hader jord. Du får bare comments for det der. Hvorfor tror du det? Ej. Det kan være på et tidspunkt, Sebastian. Eller Sip. Så er der bare sådan 200.000 subs. Ej, det er måske ikke lidt overdrevet. Nej. Men bare for at sige det, så er jeg i 11 år. Bare lige så I ikke fuldstændig rager af mig. Hvorfor har du sådan en barnlig stemme og alt muligt fucking lort, ikke? Så siger jeg lige det her. Så skal I ikke rage mig. Ja. Jeg synes, det er så irriterende, når andre rager på folk. Det ser virkelig grimt ud. At der var andre, der var kommet sådan. Nej, ikke? Men bare kan man også bare sige. Ja. Men bare skriv ned i comments, hvis der er noget, jeg skal lave op på. Eller noget, for den sags skyld, jeg skal bygge. Jeg har spillet Minecraft i 4 år, eller noget i den stil, så jeg kan bygge de fleste ting på survival. Jeg har opladet en del af de opdateringer, der har været her. Så skal jeg lave noget charcoal, så kan jeg få lyst det hele op. Min mus fucker lige. Ja, jeg har sgu ikke så meget. Jeg kan ikke løbe eller en skid, så jeg er lidt fanget lige nu. Spider. Nej, jeg gider sgu ikke at blive forgiftet. Så der man bare skal sige, det gør man heller ikke mere. Der kommer en ny opdatering. Det kunne være fucking nice. Ja. Hvorfor bliver man lige forgiftet af at spise et edderkopøre? Øj, ikke et øre. Edderkopøre, du bliver forgiftet. Jeg forgifter dig med et edderkopøre. I virkeligheden så tror jeg faktisk slet ikke, at edderkopper har ører. Men det tror jeg heller.
Fuck det. Jeg har lavet et hus. Sæt sådan rundt om huset. Fakler ovenpå. Ja, men jeg laver lige ned til min... Jeg laver lige... Hey! Så lad det være. Jeg kan lige den måde, jeg bare nikker, når jeg siger, så lad det være. Så lad det være. Og Victor, han har fuld perspektiv, så han kan se her, når jeg lige gør det her. Så kan se hernede, hvad han kan se. Han kan se, hvad jeg gør nu. Nu prøver jeg at kigge nede på Skype'en her. Hans billede, det er, hvor han står sammen med Messi. Det er bare fake lavet. Ja. Men jeg har hans autografer, det er rigtigt. Jeg skal lige prøve at kigge her. Nå. Hvad sker der for min hakke? Hvornår den i stykker? Jeg kan godt lide, hver gang jeg prøver at dreje til højre, så fucker min computer fuldstændig op. Det er fordi den bedst kan lide venstre. Den er lavet til venstre hånd, nej. Kun venstre. Ja, kun venstre hånd. Er din brightness på full bright? Hvad? Er din brightness på full bright? Ja. Eller, det regner jeg med. Det kan godt være, den er på 50. Det kan jeg lige lave om. Jeg pauser den lige til de gør nej, det tror jeg ikke. Godt, fordi... Men nu kører jeg godt. Nu ser bladene anderledes ud. Det er noget, jeg har ændret, så ikke jeg lægger lige så meget. Og hvad hedder det? Og jeg har gjort så ikke, vi kan se lige så langt. Men... Og vi gider ikke, at folk de skriver kommentaren, du taber, dit og dat. Nej, det vil være irriterende. Så bliver de bare blokket, eller hvad det nu hedder. Og men den server vi åbner, den bliver åben på offentligheden, eller hvis jeg laver den, så bliver den åben for offentligheden lidt senere. Ja, lidt senere. Og så bliver den lukket, når vi skal optage på den. Ja, så kommer der whitelist på. Hvis vi optager på nogle andre server, så vil den være åben. Eller det er ikke sikkert, fordi så lægger den for meget. Du skal tage whitelist på, hvis der er ikke andre, der må komme ind, når vi optager. Ja, det er det. Slet whitelist. Og whitelist, det slår jeg bare fra, når andre der kommer på. Så er det ikke. Men skriv ned i comments, hvad jeg skulle lave. Lige nu har jeg ikke særlig meget at lave, så det kunne være fedt, hvis I gad at skrive, hvad jeg skulle lave. Om jeg skulle lave en lille område, hvor jeg havde nogle heste. Ikke en stald som sådan, eller måske en stald, men bare sådan noget. Der kommer til at være... Skal vi sætte os et mål i 5. episode, så har vi diamanter. Det kunne være nice. I 5. episode, der har vi diamanter. Hvis ikke før eller efter. Hvis ikke vi har diamanter i 5. episode, så lægger vi en video ud, hvor vi slår os selv i hovedet. Eller... Det bestemmer I, hvad vi skal gøre. Skriv det ned i comments, hvis vi ikke finder diamanter inden 5. Jeg plejer at være pænt hurtig til at finde diamanter, så jeg tror ikke på, at jeg ikke finder diamanter her. Du er lige gået over redstone. Ja. Butter. Det har jeg så fået fra Skatters Minecraft. Hvis der er nogen af jer, der kender ham. Fra YouTube. Han er en af de mest kendte. Jeg har allerede en stak sten. 2 stykker faktisk. Jeg kan godt lide at grave bare fuldstændig i mørke. Det kan godt være, at jeg lige skal have lavet nogle fakler. Nogle flere fakler, så ikke... Ellers så YouTube kan se med. Jeg skal i hvert fald have lavet et crafting table, så jeg kan komme videre herfra. Jeg skal have lavet nogle pinde, og jeg skal